Har du en læbepomade, jeg lige kunne låne? Du kan virkelig smage forskellen, når det er økologisk. Jeg er så sygt træt af mine negleflosser, hver gang jeg spiller FIFA. Mega nederen. Det kan godt være, at han er gået kold, men det er ikke okay at tegne på ham. Er du ikke træt af, at det fjernsyn er blevet så stort? Jo, det var kæresten, der ville have det.